Daniel, det er en uge siden, at NordicBet Ligaen blev sparket i gang med en svær kamp mod HB Køge og ikke de bedste forhold med en masse blæst. Hvad kan du tage med fra kampen? Vi kan forhåbentlig lade blæsten blive hjemme i hvert fald, så vi får lidt bedre vilkår. Men jeg synes, vi kan tage med, at vi skabte det antal chancer, vi må forvente. Vi fik ikke scoret nok. Og så er der nogle ting, vi skal være dygtigere til, og det har vi prøvet at bruge en uge på at blive dygtigere til i mellemtiden. Okay, så er der noget skarphed foran mål og sådan noget, der er blevet arbejdet på den seneste uge her? Ja, det kan jeg love dig for. Godt at høre. Nu er Nykøbing jo en modstander, vi har historisk svært ved at spille mod, især i Nykøbing. Hvad forventer du af kampen i morgen? Jamen lige det der giver jeg ikke så meget for, fordi nu har vi jo kunnet læse mange steder, at der er mange nye ting og puha her og sådan noget, men det er jo så en af de ting, vi kan sige, vi ikke har været en del af. Så ja, vi satser på at lave vores egen statistik, der starter for i morgen dernede, og det er med 3 point. Det tror jeg, fansen er glad for. Nogle nye statistikker nede for Nykøbing, ja. Så forhåbentlig en sejr i morgen. Ja, helt bestemt. Tak for den plan, ja. Selvfølgelig.